Hehehe, jamen hvad så YouTube? Og velkommen tilbage til endnu en video her på kanalen, hvor vi i dag skal starte en ny serie op, som jeg har glædet mig rigtig meget til. Det er en serie, som kommer til at hedde I Vælger, Jeg Spiller. Og jeg synes, det er en rigtig god serie at lave, fordi I ligesom får mulighed for at påvirke serien, da det er jer, som skal vælge den klasse, jeg spiller med. Og jeg håber lige, at du vil følge lidt med endnu i den her video, så jeg lige kan få lidt tid til at sætte jer alle ind i konceptet. Jeg har lavet den før på min gamle kanal for, ja, det er jo efterhånden mange år siden, eller to år siden måske, under navnet Pakæsel. Og det var faktisk en rimelig succesfuld serie, og jeg elskede at lave den. Jeg ved, at rigtig mange af jer også godt kunne lide den dengang. Og hele pointen er bare, at I skriver en klasse nede i kommentarerne, og så bruger jeg den i næste episode. Eller jeg udvælger en klasse, som jeg så skal bruge i næste episode. Og det kan være i hvilket som helst Call of Duty-spil. Det er på ingen måde kun Black Ops 3 eller kun Black Ops 2. Hvilket også er grunden til, at jeg for eksempel spiller Black Ops 2 i dag. Så du kan egentlig vælge lige det Call of Duty-spil, du har lyst til. Men jo mere detaljeret du skriver din klasse, jo større chance er der for, at jeg tager den. Det vil sige, at du skriver våben, attachments, perks, scorestreaks for den sags skyld. Og det kan være fra alle Call of Duty-spil. Så jeg håber virkelig, at så mange som muligt kunne være interesseret i at deltage i den her serie ved at smide en kommentar ned under med deres forslag. Og ellers så, hvis der er andre spørgsmål til serien, noget I ikke forstår, jeg tror det er et rimelig simpelt koncept, men så smider I selvfølgelig bare en kommentar, så skal jeg nok prøve på at besvare jeres spørgsmål. Whoopty, han ligger der. Det går faktisk meget godt i det her game. Har vi en Hunter Killer Drone? Kom ind et eller andet sted fra der. Men ja, i dag, der er, fordi det er første episode, så det er klart, at jeg har ikke fået nogen class setup forslag. Så jeg har bare selv gået ind og valgt class og spil i dag. Men allerede fra næste episode af, så er det selvfølgelig jeres forslag, som jeg vil tage. Står der to? Han fik et triple kill med sin C4, ham der. Det er sgu godt gået. Ikke at det kræver skills, det er nok mere held og timing. Det er dårligt. Må næsten være en. Ja, så kommer han op der. Der kan vi heller ikke gøre så meget. Men det 13-3 score har vi. Vi faktisk startede udmærket ud i hvert fald. Men jeg vil også sige, en af grundene til, at jeg vælger at lave en ny serie nu, det er fordi, at ja, som I nok har set mange af jer, så har jeg jo lige valgt at stoppe min best class setup serie. Så derfor så tænkte jeg, at det kunne være fedt lige at få en ny serie startet op. Så det er simpelthen det, jeg gør i dag. Fordi der kommer selvfølgelig til at være et lille hul på kanalen, nu når den serie, den er væk her. Det næste stykke tid, indtil den formentlig vender tilbage igen til Infinite Warfare. Wow. Der er vist lidt fjender dernede, der skal vi ikke hen. Og dog. Får kun en assist. Selvfølgelig bedre end ingenting. Der blev jeg forvirret der, fordi der pludselig var to fjender. Og ikke skidesmart spillet. Hverken mig eller ham. Lige som jeg sagde det, så kom karmaen direkte ind. Og ja, fed klasse her. Elsat med target finder og suppressor. Og det er også det, der er det fede ved den her serie, fordi jeg kommer til at spille med alle mulige mærkelige våben og setups, som jeg normalt måske ikke lige havde fået givet en chance. Det er jo lige præcis det, som den her serie, den kan hjælpe mig med at komme til at spille med en masse våben, jeg ellers ikke havde fået prøvet. Så jeg synes, det er en super fed serie, den her. Som sagt, har lavet den før, var rigtig glad for den dengang. Så derfor håber jeg også, det bliver en kæmpe succes den her gang. Det håber jeg i hvert fald. Og lad mig da endelig høre ned i kommentarerne, hvad I synes om den her serie. Om det er noget, du synes, der er en god idé, og så selvfølgelig også smid et setup til næste episode. Det vil jeg virkelig, virkelig blive glad for. Jeg tror, det var min Hunter Killer, der ødelagde en UAV der. Det var faktisk meget fedt. nej, der var skyderen fra. Ej, så dør vi der lige til sidst. Det er jo lidt det der. Gamet, det slutter lige om lidt. Der er et enkelt kill tilbage.
Og der slutter det. Jeg håber virkelig, at I nød den første episode af den her serie. Og husk nu at smide en meget detaljeret kommentar i et hvilket som helst Call of Duty-spil nedenunder. Så udvælger jeg en. Og hvis du ser en kommentar, du godt kan lide, så endelig like den. Fordi det kan jo være, at den kommentar med flest likes har større chance for at blive valgt. Det kunne jo godt tænkes. Ellers også klik like på den her video, hvis du nød videoen og er spændt på serien. Det var alt for i dag. Hej hej.